fanden er det? Søn, han har nogle mentale sygdomme, så han kan ikke rigtig gøre for det. Det er okay, men hvorfor har han sådan en blå mærke? Blå mærke? Ej, Sofus, er du faldet på vej herned? Undskyld lejligheden. Vi må jo gennem at kigge på sin sovepose. Ha' en god dag.